I hjernen sidder hypotalamus, som danner neurohormonet GnRH. GnRH påvirker hypofysen, som så danner kønshormonerne FSH og LH. LH stimulerer Leydig-cellen, som sidder i testiklerne. Leydig-cellen danner så hormonet testosteron. Testosterons primære opgave er at danne sædceller, men testosteron er også med til at danne de mandlige kønskarakterer. FSH fra hypofysen stimulerer proteinmolekylet i sædrørene. Testosteron og proteinmolekylet laver sædceller. Processen giver negativ feedback. Det vil sige, at når hjernen registrerer for meget produktion af sæd, så nedsætter hjernen dannelsen af GnRH.